Velkommen til MarketTimer.dk og til en lynhurtig gennemgang af fire aktier, der alle har et eller andet med biotech, pharma, noget medicin at gøre. Det er fire aktier, hvor jeg lige har været i dialog med Helge Larsen inde på ProInvestor. Øh, omkring nogle, øh, nogle interessante bud på noget, som mange gerne vil høre om. Øh, jeg skal lige sige med det samme, at det her det er jo ud fra teknisk analyse. Hvis nogen af jer godt vil dybere ind i alt det fundamentale omkring aktierne, øh, se hvad, hvad, hvad nogle dygtige kommentatorer og analytikere siger om de her, og om de produktnyheder, der kommer det er blandt andet meget relevant inden for Stil and Pharma en farme for eksempel, øh, så vil jeg anbefale jer kraftigt lige at gå ind på ProInvestor og kigge, der har de altså trådet til hver af de her aktier, og der sidder nogle superkompetente folk inde og, øh, og, og giver deres bud på forskellige retninger her. Så øh, jeg er ikke ekspert som sådan på alle nyhederne, jeg ved selvfølgelig sådan lige det overfladiske, men øh, ind på ProInvestor, det er der, øh, det, de går med i dybden med den del. Så det er lige sagt. Hvis vi lige tager lynhurtigt og kigger på det, jeg skal sige, at jeg nævner ikke noget generelt om markedet i dag. I den her video, der laver jeg nok lige en, aktie, eller måske en video senere i dag, hvor jeg lige kigger lidt på markedet, også i forbindelse med historikken omkring så osv. Den kommer lige senere i dag. Allerførst, Sealand Pharma, der sker jo virkelig noget spændende for tiden på den. der, er virkelig nogle nyheder på den front. De har, de har fået nogle, nogle rigtig gode aftaler på plads og som sagt, hvis I læser i dybden, så øh, gå ind og læs om det. Men kigger vi på det rent teknisk, så har Silan Pharma været øh, i grøn et stykke tid. Jeg har til mine egne abonnenter øh, til dem der godt vil swing trade lidt, der har jeg faktisk været inde og, øh, og og vise dem formationen her allerede tilbage i juli. Øh, vi har ikke gået i grøn zone endnu, så øh, og I ved at den grønne zone her, det er jo når markedet på ugeplan stiger når RSI er over 50 og når øh, den relative strength, altså aktien i forhold til markedet, øh, løber hurtigere end markedet. Det er alt, hvad der skal til her. Der er ikke noget magisk i det som sådan. Vi kigger bare på, hvornår en trend begynder at køre stærkt, og det gjorde den her øh, på ugegrafen en gang i, i slutjuli. Men allerede i starten af juli, øh, der fik vi det her øh, rigtig lækre setup, hvor vi kan se øh, sælgerne kommer ind her hurtigere og hurtigere, men det gør køberne også. Så fik vi et brud op. Vi fik et lille bounce tilbage, og så øh, kørt videre videre opad her fra omkring 101, 102, 103 stykker. Og den bounced oven i købet lige på øh, 10 og 20 dages skidende gennemsnit, øh, var over 50 også. Man kunne sige, at 200 den lå heroppe, men der var langt deroppe. Indikatorerne viste at det, de skulle. Så man kan sige, at fra omkring 100 kroner her, kunne man have været med på Sealand Pharma. Og havde man været swing trader, så bare man formentlig gået ud heroppe et sted. Nu begynder den at være lidt mere aktuel, og det er faktisk en aktie, jeg sådan pynser lidt på til min eller har pynset lidt på til min øh, følge, men der er noget, som holder mig fra det, og det er, at øh, når vi går over i min værktøjskasse, det er til meget Special, øh, abonnenterne, der de har mulighed for denne her. Jeg smider lige et link til, øh, til værktøjskassen her, nede under videoen, øh, fordi der kan I se de fire aktier, som jeg går igennem i dag, nemlig Sealand øh, Pharma, Genmap, Bavarian og Algabello. Men herinde der kan vi se, at den Q-score, quality score her, den er altså kun 1,8 for Sealand Farme. Og vi kan se, at den har været væsentligt højere tilbage i 2020, men er så altså faktisk bare blevet ringere og ringere og ringere. Øh, kigger vi lige over på, på grafen, så er det jo meget interessant at se, øh, hvordan at toppen i fundamentalerne dengang i 2020 faktisk også måske ikke alene, men i hvert fald toppet samtidig med at aktien også toppet, og der er ingen tvivl om, at på den lange bane, selvom man også kigger teknisk analyse, så på den lange bane der vil fundamentalerne spille ind på kursen. Det er det, er, det er der så ingen tvivl om. Så når kvaliteten af den fundamentale kvalitet i Silan Pharma blev ringere helt tilbage fra 2020, så har vi altså også kunnet se det både på kurser og i fundamentaler. Lige nu der kan det for en swing trader måske være et interessant kald her. Der er en top her, som den lige er nede at vende på, og så bliver den skudt videre opad. Og Siland uh, Pharma er sådan en, en lige nu meget nyhedsrelateret, uh, nyhedssensitiv aktie. Og uh, det skal I selvfølgelig være opmærksomme på. En dårlig nyhed kan sende aktien hurtigt nedad, lige så vel som en god nyhed kan, kan sende det hele endnu mere opad. Der ligger noget godt potentiale i det, men rent kvalitetsmæssigt er den så lav på Q-score, at jeg personligt ikke kommer til at købe den til min lange portefølje. Så er vi i Genmap, og Genmap er jo super interessant. Hvis I kan huske den video, jeg lavede om Genmap for et stykke tid siden, der nævnte jeg en hel række aktier, og der var Genmap en af dem, hvor jeg sagde, at det nok var den, jeg var mest tilbøjelig til selv at købe af de aktier, som jeg kiggede på. Siden da der, der har den haft en nedtur, men faktisk ikke lige så slemt som markedet, og nu der stiger den altså gevaldigt godt. Jeg var også inde og sige, at man skulle være lidt opmærksom på øh, de toppe her, og det er lige præcis for de toppe, de er blevet sendt ned af, og der vil jeg jo personligt gerne se, før jeg skal ind i hjemma, for det første skal vi lige sikre os, at den holder sig i grøn zone her, men så vil jeg altså også gerne se den bryde det niveau her, så den øh, nogenlunde, øh, markant måske lige ned at teste. Og så op igen. Der kommer earnings ind så længe, og jeg køber jo personligt ikke lige op i earnings. Så det bliver formentlig først en gang her efter, at jeg kan finde på at købe. Men den er slet ikke tosset. Det er ikke noget dumt bud på en aktie, hvis I spørger mig sådan ud fra de tekniske perspektiver. Og kigger vi på genmap herovre i værktøjskassen, så kan vi se, at den modsat Siland Pharma ligger med 7,2 q score Den har en lav PEG-score, det vil sige, at man betaler ikke så meget for fremtidig vækst. Interest coverage, altså det vil sige, hvor gode de er til med deres indtjening at kunne betale deres renteudgifter, er rigtig, rigtig god. God relativ styrkescore, generelt health technology sektoren og pharmaceutical majors er opadgående. Så GenMap slet, slet ikke noget dumt bud på en aktie, man måske kunne have øje på. Men som sagt, det er jo ud fra jeres egen strategier, om I er fundamentale eller TR, TA'er. Og Ja, jeg vil ikke anbefale nogen bare at kopiere min strategi. Jeg anbefaler meget at man finder sin egen strategi og sin egen vej der passer til en selv. Så har vi Bavaria Nordic. Og Bavaria Nordic, jeg har fået nogle seriøse tæv. Jeg gik ud af den her over ved 300 og nogen, Jeg kan ikke engang lige huske det præcis, nogen og 30, mener jeg det var. og det var der flere der sådan stille sig meget undrende overfor, fordi at ja, den der den kunne jo kun gå op imod 1000 var der nogen, der mente og skrev til mig. Det vidste jeg jo ikke noget om. Jeg aner jo ingenting om, hvor aktien skal hen. Jeg er jo bare øh, det, man kalder reactive. Altså jeg reagerer på det, jeg ser i grafen. Jeg er ikke predictive, så jeg er ikke inde og gætte på, hvor, hvor aktien skal hen. Lige nu er den så bare faldet rigtig meget, siden jeg solgte den. Øh, det vil sige, at den er faldet med, hvad er den er faldet her for? 340. Den faldet 100 point, en tredjedel cirka. Og lige nu er det som om den begynder at flade lidt ud. Nogen, der sådan prøver at bundfiske lidt, vil måske nok kunne sige, at her der begynder at købe, det lader til at køberne kommer ind. Det er på et niveau, der tidligere har været noget, noget interesse omkring. Så jeg skal ikke kunne sige, om den skal op herfra. Personligt er det ikke en, jeg vil købe. Den er i rød zone herover, der er ikke nogen indikatorer, der sådan viser, at den på længere sigt i hvert fald er, er i en god optræd. Det betyder ikke, at den ikke kan stige. Den kan stige meget herfra. Jeg kommer bare først ind i den, og I kender det. Jeg behøver næsten ikke engang at tegne det. Men for det første skal den være i grøn zone herovre, og for, den, for det andet skal den altså lave en eller anden form for godt øh, tegn på, at den er i en opadgående trend. En ting, der kunne indikere lige nu, at vi måske skal, skal vende, er det her 200-dages glidende gennemsnit, som mange sidder og kigger på så det kan næsten blive sådan en selvopfyldende profeti alene. Men som sagt, jeg rører den ikke, før den har vist noget mere vilje til at stige. Hvis nogen kommer og påstår, at de ved præcis, om den her den skal i 300 eller i 75 her inden for den nærmeste tid, så tro mig, så er de fulde af løgn, der er ingen, der kender fremtiden. Aktiemarkedet er et kaotisk sted. Vi kan kigge efter trends, vi kan spotte statistiske mønstre. Ups, Øh, og, og det er i princippet det, vi kan gøre. Der er ingen, der ved præcis, hvor en aktie er med garanti om et øh, ekstra antal måneder. Det er ganske enkelt umuligt. Den sidste aktie her, det er Algabello. Og Algabello er øh, lidt interessant, øh, fordi den sådan er, øh, kan man sige, der er, der er noget potentiale for noget bundfiskeri i den. Og hvad er bundfiskeri? Jamen det er, hvor man prøver at gætte, hvor er bunden mon henne i et fald. Og jeg var inde her for en uge tid siden at sige til mine abonnenter, at hvis de var til bundfiskeri, det vil sige, at man prøver at finde det sted, hvor køberne de sådan helt generelt kommer ind tit i markedet. Uh, jamen så kan Algabello være uh, en mulighed. Jeg skal lige sige, at jeg kommer ikke selv til at røre den af flere uh, årsager. For det første, så er jeg notorisk dårlig til bundfiskeri, så jeg tager næsten lov for, at hvis jeg var gået ind i den her, så ville den have fortsat med at falde. Jeg har ikke en heldig hånd i bundfiskeri, så derfor holder jeg mig til trends. Uh, den er også i gul zone lige nu, så derfor kommer jeg heller ikke til at købe den. Uh, og derudover, så kan I se heroppe, at den her kast, den lyser rød. Det betyder, at aktien er så lille, at at vi ikke rører den. Vi, når, vi rører kun øh, relativt store aktier, sådan inde i øh, Marktar Special. Øh, ganske enkelt fordi, at hvis, hvis vi sidder med med små aktier, jamen så lige pludselig så sidder vi og flytter kursen. Det gider vi ikke. Vi vil kun have store aktier, og derfor må jeg ikke røre ved Al øh, Men denne her bund, hvis man skal prøve noget bundfiskeri, så kunne det her godt være noget af det, man skulle kigge efter. Og indtil videre har det i hvert fald været en, en, en okay forretning. Hvis man havde fanget den her nede, så kunne man have lavet en 9-10% her. Men igen, så ved jeg jo ikke, om der på et eller andet tidspunkt kommer nogle, øh, nogle store bøller ind og banker den ned fra det her niveau for eksempel, så jeg vil anbefale, hvis nogen af jer er i den, så, så kig lidt på den som noget hurtigt swing og ikke så meget som en langsigtet investering endnu. Det kan selvfølgelig være ud fra nogle fundamentaler, man siger, at det er en god langsigtet investering, men ud fra rent teknisk analyse, så er trenden ikke opadgående endnu, og derfor vil jeg personligt ikke røre ved den. Men igen, det er jo helt op til jer. I kender mine strategier, I kender fuldstændig præmisserne for, hvornår jeg går ind og ud af en aktie. Det er der ikke noget hemmeligt i. Og som sagt, så anbefaler jeg, at I må meget gerne bruge mine strategier som inspiration, men jeg anbefaler stærkt, at I finder både tidsrammer og strategier osv., der passer jer selv bedst. Så skal jeg lige huske for øvrigt, nu fik vi ikke lige nævnt de to her på fundamentale plan. Bavarian her, hvis vi kigger lynhurtigt på den, så ligger den på 3,8 i Q-score. Det er sådan lige til den lave side, og vi kan også se, at der har været et ret stort fald heroppe fra 21 i maj. Hvis vi lige kigger på den, så er det jo meget interessant at kigge her. Her havde vi maj måned, der begyndte fundamentalerne at falde. Så gik der nogle måneder, hvor den toppede her, og siden da er den, er den faldet ret markant. Den har fundet en bund her øh, i maj i år og er steget op fra. Øh, og det er selvfølgelig meget interessant, at det også var der omkring, at vi begyndte lige før det, der begyndte der at komme en stigning i øh, fundamentalerne på Q-scoren. Så øh, det er absolut noget, jeg skeler til. Øh, kigger vi på den sidste af dem, Gabello Herover, for lige at få fundamentalerne med på den. Alcabello, den kommer der. 7,6 i Q-score, det er meget, meget flot, og med stigende takter. Den har en relativt lav pæk-score, god interest coverage, og generelt er den jo i Health Technology og Biotech her, der ser fornuftig ud. Så jeg håber, det her giver nogenlunde mening. Husk lige at selv dykke ned i aktierne, og som sagt, vil I vide mere om alle nyhederne, og produkter osv., så hop ind på ProInvestor. Det er der, det foregår. Det var alt for nu. Vi snakkes ved igen snart. Hej hej.